Så drenge, er I klar på eventyr? 1, 2, 3 nu, mand. Hvad så, Steff? Har du godt? Er det gode blitz, ikke? Drenge? Ja. Fuck, jeg glemte mine nøgler, mand. Prøv lige bare at gå videre, Jesper. Nej, skøn. Seriøst. Bare skynd dig, kan jeg væk. Fucking. Ses på den anden side. Seriøst. Skal vi vente på? Kæmpe noob, mand. Han finder os sgu nok. Hvor, altså... Ja. Not my fucking problem. What? Hvad laver han? What? Gutter. Kasper! Kasper, hvad laver du? Kasper! What? Kasper! Hvor er de bokser? Kasper! Hør her! Drenge! Han kommer, fandme! Drenge! Wow! Drenge! Hjælp! Nej! Nej!